Goddag, goddag. Så har vi rundet den 26. august 2019. Og som jeg tror, jeg nævnte i et tidligere podcast, så sker det af og til, at man kommer ud i den der snak om, du ved, staten og, du ved, de fattige og de syge og de gamle, og at uden den, så ville vi alle sammen dø, og du ved, vi ligge på gaderne og rådne op, og jeg ved ikke hvad. Og det er en af de ting, som, jeg vil ikke sige, det går mig på, men jeg føler det virkelig, det skærer dybt i mig, når jeg hører folk sige det direkte til mig. Altså, det ene øjeblik kan de sidde og snakke om hverdagsting, som om den her kaffe her, den er da meget god, eller sådan et eller andet, ikke? Og det næste øjeblik, så sidder de og siger til dig, at du kan da bare skride, hvis ikke du kan lide den måde, de synes, de skal køre på, ikke? Det skærer i mig, når jeg hører folk sige det. Også fordi, hvis det er folk, jeg har en association med af en eller anden art, eller at den ligegyldighed, som folk har over for andre mennesker, som de er jo samtidig meget travlt med at moralisere om, for eksempel, du ved, at indvandrere skal have lov at komme ind, ikke? Og hvad ved jeg? Paludan, der vil smide folk ud, fordi de ikke opfører sig, som han synes. Men hvis jeg ikke opfører mig som de der, som er meget, du ved, pro-indvandring, så kan jeg da skride. Den fucking dobbeltmoral, altså. Jeg har været her hele mit liv, ikke? I 50 år, 35 år har jeg betalt til det her fucking lortesystem, ikke? Og hvis jeg ikke kan lide det, så kan jeg sgu da bare skride. Men jeg må ikke have, jeg må ikke, du ved, altså, have nogen som helst holdning til de mennesker, der frivilligt kommer rejsende ind og vil have fat i mine ting, hvad? Som kunne have valgt at lade være, ikke? De vælger mig til, men jeg kan ikke vælge dem fra, vel? Så folk ved jo godt, tror jeg, inderst inde, at der er den her asociale tvang, der ligger under det hele, som gør, at man har mistro til alle, ikke? Samtidig føler man, at man skal være en del af det. Altså, det mener jeg ikke er det er ikke et sundt liv at leve. At man er nødt til at sidde i en situation og fortælle folk, at de kan skride, hvis ikke de kan lide den måde, de bliver behandlet på. Så kan de gå hen og blive behandlet dårligt et andet sted, er det jo rent faktisk, ikke? Så kan du tage et sted hen, hvor du bliver behandlet mindre dårligt, lavere skat, og de ved jo godt, det er det, der drejer sig om, ikke? Men det, der også generer mig, er den manglende tiltro til mine evner til at klare mig selv. Hvad fanden bilder de sig ind at påstå, at hvis ikke der var nogen, der stjal mine penge, så ville jeg ligge og dø på gaden, og jeg ville ikke være i stand til at klare mig selv? Hvad fanden bilder de sig ind, altså? De siger direkte til en, du er for snot dum. Der skal være nogen, der hersker over halvdelen af dine ressourcer, ellers så vil du fucking ligge og dø på gaden. Så snot dum er du. Det er det, de siger til dig. Det er det, de siger til dig. Det kan godt være, at de er blevet hjernevasket og indoktrineret til at tænke på den måde og komme med de her snuptags, du ved, svar, ikke, som skal lukke munden på folk. Du vil dø på gaden, og de gamle og de syge. At det eneste svar, de ved på en eller anden måde virker, fordi det er primært, fordi det lukker munden på kritikerne, ikke? Men det er en direkte nedværdigende, sådan, du er for dum til at klare dig selv, altså uden mig til at fortælle dig, hvordan du skal håndtere dit liv, så vil du jo ligge og dø, ikke?
de sølle stakkel, ikke? Så vi skal have de her sindssyge herskere til at, du ved, blande sig i vores liv og fortælle os, hvordan halvdelen af vores penge skal bruges, og hvordan vores børn de skal hjernevaskes, ikke? Ja, for ellers dem, så vil du ligge og dø på gaden jo, ikke? En tredje ting er, at mange af de her mennesker er meget sådan, uha, det sociale, vi skal være fælles, og uha. Men de der mennesker synes åbenbart, at de forventer, at man ligger og dør på gaden, hvis ikke man bliver bestjålet. Kommer der ikke nogen, der hjælper en så, hvis de er så forhippet på den her sociale tanke? Så vil de jo tænke, nå ja, hvis du er lidt bagud med huslejen, eller du brækker dit ben, så skal der nok komme nogen og hjælpe dig. Nej, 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 nej. Nej, nej, så kommer der ikke nogen og hjælper dig. Ja, ja, du er med i det her sociale, men du skal ikke regne med, at der kommer nogen og hjælper dig, hvis du har et problem, vel? Det er jo ikke den snuptagsløsning, der kommer, vel? Ja, ja, men så er vi er jo fælles, så kommer der nogen og hjælper dig selvfølgelig. Der er altid nogen i nærheden, der kommer og hjælper dig, fordi vi er jo fælles, ikke? Nej! Så skal du nok regne med, at du kommer til at ligge og dø alene på gaden jo, ikke? Hvis der overhovedet er en gade, du gider jo ikke betale for vejene, vel? Så der er ikke engang nogen, der gider at tænke på en. Slet ikke dem, som fortæller dig vidt og bredt om, hvor vigtigt det er, at vi er fælles om alt det her lort, ikke? Fællesskabet og pas på hinanden og sådan noget. Men hvis ikke du betaler, så ligger du og dør på gaden, ikke? Alene, ikke? Der er ikke nogen, der hjælper dig, vel? Hvorfor er der ikke det? Hvis du er så overbevist om, at der er det her sociale netværk af mennesker. Så der er jo ikke noget, vel? Dem, der snakker om, hvor meget socialt der er. Der er jo ikke noget socialt. Det eneste, de bruger det til, det er som en løftestang for at få lokket folk til at deltage i det lort, ikke? For at give dem den opfattelse af, at der er noget i forvejen. Ikke? Men hvis ikke du betaler, så får du lov at ligge dømme på gaden, ikke? Uha. Kæft, for jeg hader det, mand. Jeg er så fucking træt af danskere. Det er helt utroligt, altså. Det er helt vildt, så træt jeg er af dem. Altså, jeg føler mig virkelig... Jeg føler med sådan en som Sokrates, der gik rundt der og forsøgte at finde et eller andet menneske, som var bare nogenlunde normalt, ikke? Som turde tænke selv. Og havde lidt ydmyghed og lidt skepsis over for det, de fik at vide, ikke? Men 2400 år senere, så ligger vi stadigvæk og roder med horder af mennesker, som er fuldstændig hjernevasket, ikke? Som ikke har bare et minimum af, du ved, fantasi til at forestille sig, at man kan arbejde sammen, uden at man stikker revolver i fjeset på hinanden, ikke? Bare en lille smule menneskelighed, medmenneskelighed, ikke? I stedet for at sige, jamen hvis ikke du kan lide det, så kan du blive skudt, ikke? Så kan du bare rejse af helvede til. Fordi vi stoler ikke på, at du kan klare dig selv, vel? Du er så snot dum, ligesom jeg selv er åbenbart, ikke? Hvorfor skal man bruge tid på sådan nogle mennesker, ikke? Hvorfor skal man spille sin dyrebare liv på at være sammen med sådan nogle fucking tosser, altså? Som tror, de er noget og har noget og kan noget, fordi de sidder i en stat og kan true andre mennesker med vold for at få dem til at gøre det, de gerne vil have. Det er alle de fucking nævenyttige tosser, som... Det er dem, der er problemet, ikke? Det er alle dem, der har det fint med at, du ved, sende 350 volt igennem mennesker for at få dem til at gøre det Milgrams eksperiment, ikke? Nej, men eksperimentet kræver, at du skal gøre det her, og du skal ikke tage ansvar for konsekvenserne og sådan noget. Nej, okay, så gør jeg da det. Når jeg får at vide, at jeg skal give det her menneske 350 volt, så gør jeg da det. Ja, fordi det står der i programmet, det siger loven. Det har jeg fået at vide, at dem med kitler på, det skal man jo. Sådan er det bare. Ja?
til at blive sindssyge af det. Alle de her mennesker, der ikke har noget liv, ikke? Det eneste liv, de har, det er muligheden for at ødelægge andre menneskers liv, ikke? At få en eller anden form for sadistisk fornøjelse ud af det. Man kan ikke engang få lov at være i fred. Man kan ikke engang sige, okay, jeg gider ikke at være med længere. Jeg gider ikke at være med til det her bullshit længere, vel? Du skal kraftedeme med tvinge til at være med, ikke? Lige meget hvor sindssyge de er, ikke? Du kan ikke få lov at være dig selv, vel? Du skal kraftedeme med tvinge til at betale for alle de her enlige møder og sexaffald, ikke? Du skal tvinge til at betale for hangarskibe og, du ved, håndgranater, ikke? Du skal tvinge til at betale for biblioteker, som er gået bagud af dansen for 20 år siden, ikke? Fordi der er nogle bibliotekarer, der jo skal have et liv, ikke? Du skal tvinges til at betale for alle de tosser, som i øvrigt fortæller dig, at du ikke kan klare dig selv, og du vil ikke dø på gaden, hvis ikke de var der til at bestemme over dig. Det er nok dem, der vil ligge og dø på gaden, hvis ikke du er tvunget til at betale for dem, ikke? Fordi de er så nævnyttige, elendige til at foretage sig noget, der bare ligner noget, der er konstruktivt, ikke? Det eneste er, at de kan hoppe op på ryggen af nogen og suge blod ud af halsen på dem, ikke? Som de parasitter, de er. Jeg er bare så træt af det, men jeg er så fucking træt af alle de her tosser, mand. Det er helt vildt. Og tvunget til at deltage i det her show. Det er fandme umenneskeligt på en eller anden måde, ikke? Alt det, der er sjovt ved at være menneske, alt det, der er ved at være et selvstændigt og frit menneske, der kan tage sine egne beslutninger og skabe sit eget liv, alt det er blevet ødelagt. Du er blevet en tandhjul i en maskine, hvor du bare bliver proppet ind. Du skal sidde der og lukke røven og deltage, ikke? Og du skal bare være glad for, at du har et arbejde, og du kan få lov at betale skat, så du kan være med, ikke? Du skal bare være glad for, at du ikke, du ved, er blevet kylet ud i skoven og kan ligge der og rådne op. Du skal være taknemmelig for de krummer, du får af dine herskere, ikke? For for satan, mand. Sådan en moderne form for slaveri. Og folk vågner ikke op, før at det har været for sent længe. Men før det hele sejler helvede til, ikke? Kører over afgrunden, ikke? Der er ikke nogen, der har det store view ud over tingene, vel? De sidder kun i deres egen lille boks og kan se, at der er input og output, og så er det det, ikke? Og ellers, hvis der er nogen, der prøver at være, du ved, prøver at bruge hovedet og tænke selv, så har man altid et eller andet svar, og siger, ja, men altså, så vil du jo ligge og dø i gaden, ikke? Og hvad med de fattige, hvad med de gamle? Så fuck det, ikke? Så ja, så jeg styr på det, mand. Sådan, mand, ikke? Så kører vi. Så der er sådan det, mand. Så skal de bare straffes. De der skal have nogle bøder. De der skal i fængsel. Og du ved, og Trump er en idiot, ikke? Så kører vi bare. Så har vi styr på det shit, ikke? Okay, mand. Nå, ha' det godt. Vi ses næste gang.